drengen dør imellem. Det dør man ikke. Over 2 meter høj, jeg har hår mellem tænderne. Du er sgu for vild, ja det siger alle vennerne. Er heldet ikke med mig, jeg kan love dig for jer venner. Det når hovedet rører loftet, så ryster alle mænderne. Flået på en golder, det har nær kostet tænderne. Skovler sne på et kvarter blot ved at bruge hænderne. Kaster jeg en håndfuld brød, så flyver alle enderne. Der findes ikke andre, der kan sige at de kender det. Og drengen dør i manden, så må manden dø. Voksen på en skal spares op, nu er det slut med besøg. Drengen i manden endte med at forklø. Mobilen ringer op med klar besked, kom hjem eller dø. Som knæk sagde folk til mig, hold kæft hvor du vokser. Jeg blev stor og stærk og endte ud som præmiebokser. Men jeg kom ud i noget skidt, tog en masse shit. Men jeg kæmpede mig tilbage, og du skal ikke høre mig klage. Som en gamle altid sagde, at du din egen lykkes med. Så bøvler du med noget, kan det ikke blive ved. Så søger du en løsning nu, så hør mine råd. Lad mig starte, at du deprimerer og køb dig en båd. Så tager jeg på, så løber jeg. Mangler jeg, så køber jeg. Der knas med dit forhold, bare roligt. Det løser sig for vejen til en kvindes hjerte nedefra og op. 45 cm fuld gas, det hun siger stop. Når alt pis har lagt sig, og der ikke er flere, der shamer, så ender dagen ud med 4 timer som gamer. Vi er stadig 4 dage, og sådan er det. Der er en indre dreng i alle mænd, som ved hvad han vil. Der skal være hyggebål og høj musik i en hasse rosé. Der er styr på hjemmefronten, jeg har nemlig sparet op. Se et roligt bag klaveret, mens min kone spillede pop. Her er tur med gutterne, I kan tro jeg fulde drop. Efter cirka 4 minutter var min opsparing brugt op. Når drengen dør i manden, så må manden dø. Voksen på en skal spares op, nu er det slut med besøg. Drengen i manden endte med at forklø. Mobilen ringer op med klar besked, kom hjem eller dø. Turen til Forborg, den var faktisk pisse griner, men hver 5. minut ringede konen med en sviner. Du vil forlade mig 4 dage, hvor er du dog slem? Jeg har syge børn, der truer, kan du se at komme hjem? Jeg foreslog frisk luft, det var jo dejligt vejr i haven. Next points, den gik ikke, og så fik jeg knas med maven. I år går golder turen så til Sønderborg på Als. Jeg kan bare ikke onsdag, for der går jeg til vals. Og torsdag skal jeg op til mine svigerforældre. Og bagefter kan rarte, vi har begge gule bælter. Og resten af weekenden er sådan set besat. Det er sådan noget med en klub og en frygtelig høj hat. Men jeg ønsker alle drengene en pissefed tur. Når man jeg må løbe, nu vågner fruen fra sin lure. Når drengen dør i manden, så må manden dø. Voksen på en skal spares op, nu er det slut med besøg. Drengen i manden endte med at forklø. Mobilen ringer op med klar besked, kom hjem eller dø. Det er jo rigtigt nok, der skal være plads til alle. Og vi er da helt enige om, at en udstødning ikke skal knalde. Den må bare ikke larme, det er bare min mening. Med en smule hjælp fra fruen og en boligforening. Jeg søger efter el med batterierne i top, men der er ingen der siger stop, jeg er da ellers sparet op. Nu har jeg ingen gold og henter børnene til bens. Det er super fin motion, og alle dage er dejligt ens. Når drengen dør i manden, så